mange ven. Mangler du inspiration til 3 effektive strandøvelser, så du kan lave på stranden, når du er på ferie, så viser dem her i dag. Den ene øvelse, det er på maven. Yes. Den anden øvelse, det er på armene. Og den tredje øvelse, det er på benene. Så 3 effektive øvelser, så jeg kommer til at vise dig nu her, og jeg kører kun én runde igennem. Det var 3 effektive øvelser for maven, for benene og for armene. Rigtig god fornøjelse med træningen.